I dag der skal vi finde ud af, hvem der er vinderne af min Mac giveaway. Og jeg har brugt det program, der hedder random.org. Så der er ingen snyd, det hele er fair. Jeg kender ingen af de piger, der har vundet. Men skal vi ikke bare finde ud af, hvem det er? Den første pige, der har vundet, hun har ønsket en blush i farven Peaches. Og hendes navn er Josefine Eskildsen. Så tillykke med det, Josefine. Jeg håber, du bliver glad for din blush. Den anden pige, der har vundet, det er en pige, der har ønsket øjenskyggen i farven Satin Taupe. Og hendes navn er... Signe Petersen! Yubi! Så tillykke med det, Signe, og tillykke med det, Josefine. Og jeg har sendt jer begge to beskeder, hvor I lige skal give mig jeres adresse og alt det der, så jeg lige kan få sendt det til jer. Og så vil jeg gerne sige tusind tak til alle jer, der har deltaget i den her giveaway. Det har været så lækkert. Og jeg har faktisk lige nået 400 abonnenter, og det er jeg vildt glad for, så I skal have tusind mange tak. Husk nu at besvare på min besked, jeg har skrevet, fordi at hvis I ikke svarer på den i en uge, så bliver jeg nødt til at lade den gå videre til en anden pige. Så skal jeg nok oplyse på min kanal selvfølgelig, hvis at den går videre. Så skynd jer at svare, for ellers vil det jo være en spild, at I har vundet den her fede giveaway. Hov, og så skal jeg også lige hurtigt sige, at jeg har fået nogle, sådan et spørgsmål, eller jeg får sådan, om jeg ikke gider at lave nogle efterspørgelser, det var det, det hed. Om jeg gider at lave en Ask Me-video, så hvis I nu stiller jer nogle spørgsmål nede i kommentaren, så skal jeg nok få lavet en Ask Me-video. Tusind tak, fordi I kiggede med, og så ses vi næste gang, jeg laver en video. Hej hej!